Well, I'm burning myself and I'm hurting myself when we fuck. Oh, when we fuck. Hey alle sammen, så vi er klar. Vi skal ud og køre. Vi skal ud og filme til vlog nummer 2 i dag. I dag kommer der til at ske mange spændende ting. Vi kører ud og mødes med Ronny nu. Han skulle lige have lidt mad. Så skal vi ud og filme lidt til vores This Is Why We Ride video. Ja, vi har en fed plan i dag! Jamen vi ses bare senere. Nu mødes jeg lige med Ronny, og så får han lige noget mad. Jeg har lige spist, så jeg springer over. Stay tuned. Vi ses derude. Nå, så fik vi hentet Ronny, og han fik spist. Men nu kører vi op og filmer en smule, og så kører jeg ud til min gamle køreskole, hvor jeg fik mit motorcykelkørekort. Og de holder sådan et arrangement, inden vi skal ud til barken til åbning. Så kan vi ligesom komme ud og hilse på alle de forskellige elever, der har fået kørekort samme sted, og spise en pølse, hvis det er godt vejr. Ah, when I switch lanes, then them doors swing. All out the window screaming money in the thing. Call it. Kan man få mængderabat, hvis man køber flere gange? Tak for sælgerne, men det kan I nok bare finde ud af. Okay, super, tak. In my chain, been around the world, all the hoes know my name. Call it automatic bang, bang, bang. It's that automatic bang, bang, bang. Fuck a nigga up, Louis belt match the chucks. I'm in the club with Raw, nigga 10 ratchets tucked. Back it up like a U-Haul when cash is up. Spades in my ice bucket, rub that for luck. Racks in my cargoes, all the more stupid. Bitch say she in love with me, stay away from Cupid. That Panamera sick, lupus. Can we off-road? Can you come in here, Zoro? Ind til venstre. Wake up, telling these bitches to get their cake up. Wake up, shooting my babies up. Then them doors swing. All out the window screaming money ain't a thing. Call it automatic bang, bang, bang. Call it automatic bang, bang, bang. Robby switch lanes, diamonds in my chain. Been around the world, all the hoes know my name. Call it automatic bang, bang, bang. It's that automatic bang, bang, bang. Ah, never tell a bitch I love her. Money talk, Chris Tucker. Got a chauffeur and a driver. I don't lease it, I'ma buy it. I be on the. Og så fik vi filmet en smule. Det blev pisse fedt faktisk. Så må vi se om vi kan bruge det til videoen. Jeg vil godt afsløre allerede nu, at der er helt sikkert noget af det, der bliver brugt. Fordi det var lækkert. Lad os se om vi kan snige os ud herindefra. Vi har fundet et godt lukket område, hvor der ikke er folk, der bliver generet. Ej, de der brede lortestyr, jeg har. Sådan der. Nå, men så smutter Ronny hjem af nu. Og jeg smutter lige hjem og tager lidt mad, inden jeg skal ud til bakkens åbning. Vi ses! Så nu går turen egentlig ind til min gamle køreskole. Lige sige hej til min gamle kørelærer. Se om der er nogen elever fra det hold jeg gik på. Så tænker jeg, så kører vi derfra mod Nørrebro bagefter, hvor alle mennesker mødes. Og så kører vi derfra klokken 7. Jeg elsker børn, det er fantastisk. Man kan bare se, hvordan de lyser op. Nå, nu er vi ved at være nede omkring min gamle køreskole. Så må vi se, om vi kan finde der, hvor de er henne.
Og nu laver jeg lige lidt reklame. Det tror jeg ikke, han har noget imod. Det er den fedeste køreskole, jeg nogensinde har gået på. Det var helt modsat min forventning om at skulle tage kørekort. Det var her, der glædede sig simpelthen til at komme til teori, som ellers er det folk, de hader. Jeg synes, det var super fedt. Det ser ikke ud, som om det er svært at finde. Der er rimelig mange mennesker. Så jeg tænkte lige, vi triller en omgang og ser, hvad der er. Der er rigtig mange flotte cykler, ser det ud til. Så nu bliver der tændt op rundt omkring, kan jeg se. Det er det fede ved at være på sådan en lille gade inde i København, det er, at cyklerne larmer bare. Alle mulige forskellige typer cykler, der tænder samtidig, de brøler bare rigtig, rigtig godt. Det er en enestående oplevelse. Så ankom vi til Nørrebrogade, hvor der er, som I kan se, fyldt med cykler. Der er sindssygt mange i dag, trods vejret. Vi er lige ankommet den bunke, der kom her. Vi kørte sammen ned fra køreskolen alle sammen. Men lad os gå en tur rundt og kigge, hvad folk har at byde på. So you're a tough guy, like you're really rough guy.
just can't get enough guy. Just always so puff guy. I'm that bad type, make your mama sad type, make your girlfriend mad type, might seduce your dad type. Så nu begynder folk at starte op. Så skal vi snart afsted. Så går turen ud mod Bakke. Jeg holder helt ned fra Nørrebro station og op til Nørrebro Runddel. Jeg ved ikke engang hvor langt der er. Vel en halvanden kilometer. Så tæt pakket som det er der. Duh. I've got sunshine in my pocket, I'm just right here in my zone. I've got Sade in my tape deck, I'm just moving right along. All these haters really love me, they just pretend that they don't. Cause I've got sunshine in my pocket, I'm just right here in my zone. In my zone. Up in the moment getting misty guy. About to give my past life a long kiss goodnight. This dream difficult for me to visualize, but I was real when they said the limit is the sky. But my feet sit on solid ground. No more stalling now.